og velkommen til den her video. I dag kommer vi til at spille det her fodboldspil. Nu er det af FIFA World Cup. Så derfor, i videoerne kommer jeg også til at have en Danmark fodboldtrøje på. Selvom Danmark ikke er med i World Cup. Så lad os bare komme i gang. Jeg er allerede lidt startet. Jeg ved allerede, jeg bruger til det her spil med. Ding, så fik vi lidt mål der. Og selvfølgelig er vi Danmark. Dannebro, mand. Okay, jeg skal ham dernede. Nej, der kom et mål. Der står 1-1. Ja, jeg scorede igen. Yes. Jeg tror, det er den her vej igen. Nej, jeg skulle bare have gået lidt højere op. Altså nu står der 2-2 igen. Altså nu er det lige igen, mener jeg. Hvad skal der til at ske her? Så vi har kun fået grønne indtil videre. Ja, vi har kun fået grønne indtil videre. Det er bare crazy. Okay. Christian Eriksen. Nej. 4-4, mand. Den går ikke. Jeg tror sgu, jeg vinder nu. Jeg tror, jeg vandt. Yes, vi vandt. Det er sgu også lidt godt. Skal vi spille imod Czech Republic? Okay. Yes, et mål. Yes. Det er mega godt, det her mål her. Husk at like og subscribe, hvis I gerne vil have mere af det her. Bare Mohammed. Du er down, Mohammed. Nu er det done for dig, Bunay. Du scorede ikke engang. Yes, boy. Den var god, den der. Nej, det står 2-1 nu. Nej. Det går sgu ikke. Okay. Jeg har det nu. Nu har jeg det. Yes! 3-1. Yes. De kommer ikke til at vinde den her. Det gør jeg. Nej. Pis os, mand. Men Danmark, de er så lidt gode, når de bare scorer hele tiden. Prøv at se der. Et mål mere. De scorer hele tiden. Jeg har scoret 9 gange nu på min goal record. Nej. Okay, sidste runde for mig. Yes! Jeg vinder den her kamp. Jeg vandt den lige. Okay, hvem skal vi spille mod nu? Argentina. Okay. Frank, du er down. Frank.
jeg slog ham. Sådan der. Skud. Og han scorer. Ja. Vi skal bare lige... Det kommer til at være en lang video. Ej, de scorede. Fuck, man. Messi, man. Det er Messi. Yes. Scoret. Jeg tager den her og sidder igen. Og nej, den er bare god. Okay. Jeg skyder. Og jeg scorer. Det var godt. 4-1 vandt jeg. Nu skal vi spille mod USA. De er så også It's called soccer. De er bare lort til fodbold egentlig. Jamen det er de. It's called soccer. Så det er bare lort. Så hvorfor kalder I det der, som man bruger til hænderne, fodbold? Det man bruger til hænderne, det kalder de for fodbold. Vi fører 1-0. Nej! Vi missede. Men USA, de har misset 2 gange. Ja, det har jeg jo så også, men jeg har ikke... Nu har de misset 3 gange, og jeg har misset 2 gange. Altså, det er simpelthen for dårligt. Jeg tager ikke right. Nå, det skulle jeg nok have lyttet til. Ja. Jeg tager også lift. Det er også lidt lort, det der. I spiller lort. Flame. Jeg vandt sgu igen. Argentina igen. Skal vi spille imod Argentina igen? Really? Hej Frank igen. Her er Jamie. Sådan der. Lionel Messi. You can do it. Yes, I can. No, I can, bro. Det kan jeg jo ikke. Skal vi gøre det lidt bedre, tror du? Skal vi tage den her, eller den her? Den her. Ja, det var et godt et. 1-0 til Danmark. Ja. Goal. Det er en stor goal, det der, mand. Og vi vinder sådan snart. Skal vi tage den her igen? Ja, det skulle vi. I hvert fald. Altså, de har misset 3 gange nu, og de har ikke engang scoret før. Altså, det er sgu da også lidt. Jamen, de er ikke gode til fodbold, selvom Messi, han er der. Altså, Messi, han var der engang.
Og han vandt World Cup. Altså, det kan ikke passe. Italien. Ja. Skriv subscribe og like, hvis I glæder jer til sommerferien. Yes, han missede. Han har også set rysten lidt. Ja, de kommer til at misse 2 gange nu. Prøv at se. Jeg kunne. Det var peak. Det var peak. Jeg vidste det. Peak. Ja, vi vinder. 3-0, mand. Altså, kunne godt gøre lidt bedre. Okay, 3-1. Kunne det stadig godt gøre lidt bedre, mand. Altså. Prøv at se. Han er jo så dårlig til at sådan fucking tage den. Kom nu, mand. 4-1 kan jo godt gøre lidt bedre. Frankrig. Det er lige kommet til finalen. Der er det finalekampen. Ja, og jeg vinder, det ved jeg. Jamie, han har lige fået grønt hår på grund af, han er ikke kommet så langt. Okay, Honda. Du er kraftedeme dårlig til at score. Fordi du har lige misset til posten. Posten reddede mig. Posten reddede lige mig. Og så Vincent, du er også lort til at fucking redde den. Ja, og jeg er ligeglad om jeg bander. Okay, der var han til gengæld også lidt god. Men du var ikke god nok med 2-1. Det skulle simpelthen for dårligt. Jeg troede Danmark, de var lort. Ej, hvordan fanden reddede han den med hans fødder? Det er sgu kraftedeme vildt. Det er nok fordi det er kaldt football. Og hvis der er nogen af jer USA dernede i går, som der siger, it's called soccer, så jeg kan fucking ligeglad med jer, mand. Det er kaldt for fodbold. Jeg skal bare lige se. Nej. 2-3. Men jeg fører stadig. Så jeg burde ikke være ked af det. Ja, jeg kommer til at score. Ja, og så vandt jeg hele World Cup. Det er sgu kraftedeme også bare godt. Champion, prøv at se der. Prøv at se det der. Ja, prøv at se det her. Prøv at se min fodboldtrøje. Den er fucking god, jo. Det er julemanden. Det er julemanden. Han giver os gaver, når det er jul. Altså, hvis VM det var et spil, så ville jeg vinde det.
Nu går vi til klub. Er det her bur? Skulle det ikke hedde bur? Det hedder AC Horsens. Det skal sgu da hedde AC Horsens. AC H. Hvad skal det være? En fodbold. Den her. Så skal vi selvfølgelig have AC Horsens. Dem på. OK. Sådan der. Nu kommer der en. Yes! Vi scorer. Nu er vi AC Horsens. Yes! Det her det kommer til at være en lang. Nej! Yes! 2-0. Det er godt. Nej. Det går sgu ikke. Så nu. Nu vil du gerne. Ja, så misser du. Ja, du misser. Ligesom en miau-miau-kat. Du misser. Det er AC Horsens. Fabian. FCB. Nej, han er sgu god. Yes! Frank Fabian. Nej, det er derfor han har den der. Det er fordi han er god. Jeg har kun en bronze. Yes, man, vi scorer. Nej. Det går sgu kraftedeme ikke. Nej, de er gode. De er så gode.
Undskyld, hvis det bliver en lang video. Kom nu. Nej. Jeg slutter videoen efter den her kamp her, faktisk. Nej. Okay, vi ses i næste video. Peace.